goddag. I Danmark er vi nu officielt så dårlige til at få folk til at uddanne sig som sygeplejersker, pædagoger, lærere og socialrådgivere, at jeg nu officielt er nødt til simpelthen at holde den samme tale, som jeg holdt stort set samme tid sidste år, da uddannelsestallene kom. Bare uden at lave de samme jokes. Det er utroligt. Altså, vilkårene for de offentlige ansatte er nu så dårlige, at det smitter af og laver dårligere vilkår for komikere. Eller en komiker i hvert fald, der har været dum nok til at love at lave de her taler en gang om ugen i 10 år. Altså, er der i hvert fald nogen, der godt kunne bruge en længere uddannelse. I år er der optaget 14% færre elever på det, man kalder velfærdsuddannelserne. Og ikke at det enkelte tal egentlig er så vigtigt, det er fordi, det skriver sig bare ind i en længere udvikling, hvor man kan se, at optaget af elever på de uddannelser er faldet år for år for år gennem 10 år. Simpelthen. Og det kunne næsten ikke være på et værre tidspunkt, fordi vi mangler i forvejen mennesker i de sektorer, og der bliver et større og større behov for mennesker i de sektorer, fordi... Ja, fordi vi ikke lod coronaen rydde ud på loftet. Der bliver flere og flere ældre. Det er det. Der bliver flere og flere ældre. Hvis du spørger uddannelseseksperter, så er grunden til, at optaget på de her uddannelser, det falder. Det er der mange grunde til. Det er en kæmpestor avanceret omgang. Det kan være lønvilkår, arbejdsvilkår. Det kan være, hvor uddannelsesstederne ligger henne. Det kan være, unge mennesker generelt har en andet syn på arbejdslivet i det hele taget. Det er en super avanceret pærvælling af beslutninger. Det er dit liv, det handler om, når du tager sådan en uddannelse der. Spørger du til gengæld regeringen, så er det overhovedet ikke avanceret. Det er simpelthen, fordi de unge mennesker, de er snobbede. Nej, det er typisk unge mennesker, de er fucking snobbede. De gider bare ikke hjælpe til. Nej, det gider de ikke. Hold kæft, mand, så gider de bare ikke have stress og hold i ryggen og alt muligt. Se dem. Hvor er de fine, så gider de bare ikke at arbejde sig ihjel for staten. Og I skal ikke bare tage mit ord for det. Vores statsminister, Mette Frederiksen, sagde på en regeringskonference i Fredericia for nylig, der er for meget uddannelsessnobberi i Danmark. Jepper. Forsknings- og uddannelsesminister Jesper Petersen, han kørte samme taktik, da han skulle svare på spørgsmål omkring det her med optaget af de forskellige elever på de forskellige uddannelser. I den type politikken sagde han for nylig, vi skal have gjort op med, at de unge vælger en uddannelse, fordi de selv, deres forældre eller omverdenen mener, at en uddannelse er vigtigere eller finere, fordi den er mere akademisk. Bum. Og bedre lønnet. Ja, og bedre lønnet også, Jesper. Den er også bedre lønnet. Den er bedre lønnet, jeg siger det bare. Jamen, jeg elsker bare det der med, nej, I skal alle sammen tage en kortere uddannelse. Det er der ikke noget galt i. I kan sagtens tage en kortere uddannelse. Det er fint, vi mangler folk den sag. Det er super fint at tage en kortere uddannelse. Det kan du ret i. Hvem er du selv egentlig? Nå, mig? Nå, ja, nej. Den der kandidatgrad i Afrikastudier, den var strengt nødvendig jo. Ellers tjener man tjener ikke så mange penge, hvis ikke. Der er jo noget fuldstændig absurd i, at politikerne gennem flere årtier bare har stresset systemet og forringet vilkårene, som jo naturligvis skræmmer folk væk. Det er jo fuldstændig naturligt, at vi alle sammen kan se, at der mangler tusindvis af sygeplejersker, tusindvis af socialassistenter, og alle kan regne ud, hvis jeg tager det arbejde, så skal jeg arbejde for halvanden person. Og når de så vælger det fra, så skal de her de samme politikere udskammes for at være snobbet. Ej, men hvad fanden er det for sådan en herremandsmentalitet, der har indfundet sig i Socialdemokratiet? Det er simpelthen så virkelig. Ej, det er for dårligt, at de unge mennesker ikke gider knokle røven ud af bukserne og få ødelagt deres knæ for vores skyld. Det forstår jeg ikke. What? Det er det mindst arbejderagtige, jeg overhovedet kan komme til. Det er sådan helt rytteriet-agtigt. Ej, nu må de der arbejderbørn skulle lade være med at have drømme om noget mere. Nej, du. De skal bare ud og knokle i marken, ikke? Ligesom, jo, det er det, de hører til. De skal huske at betale deres skat til det store, fine universitet, som mine børn kan gå på, selvfølgelig. Ja, det er sådan, det skal være, ikke også? Pøblen skal ikke få for mange idéer, du. Nej, det skal den ikke, du. Pøblen, den skal bare knokle røven ud. De skal sgu ikke tage lange uddannelser, du. For lige pludselig, så bliver de så kloge, at de ikke stemmer på os. Der er noget sygt i den der cirkel, man får bygget op, hvor man først indfører Arne-pensionen til folk, som bliver nedslidte, som jo ikke er tænkt til akademikere, fordi som alle er fuldstændig enige i, at det er uretfærdigt, at der er nogle mennesker, der er livsomstændigheder, bliver fanget i et job, som slider dem fuldstændig ned til fælgene. Men så med den anden hånd er man også lidt, ja, og du er super snobbet, hvis ikke du vil nedslides. Kan du så komme i gang med den brolæggeruddannelse fra starten? Ikke noget med sabbatår. Du skal starte direkte på din diskusprolaps. Nu. Du vil gerne have noget Arne-pension, ikke? Og nu siger jeg lige noget, der med 100% sandsynlighed kommer til at irritere folk helt vildt meget. Og jeg anerkender, det er groft generaliserende, og det bygger på anekdotisk bevismateriale. Men når man har svært ved at få folk til at blive socioassistenter til at passe vores ældre på plejehjemmet,
kan det så have en lille smule at gøre med, at de generationer, der nu skal passes på plejehjem, det er de generationer, der var racistiske, homofobiske, klaskede kvinder i røven, kaldte dem kællinger og generelt bare har et usympatisk og uempatisk tilgang til andre mennesker. Altså, kunne det spille ind? Hvorfor kan vi ikke få nogen til at passe de ældre? Kan det have noget at gøre med, at de ældre generationer, der er nu, er fucking idioter? Altså, kan det have noget med det at gøre? Kan det have en lille smule med det at gøre, at unge mennesker måske ikke gider møde ind på arbejde på en arbejdsplads, hvor de er nødt til at forsvare ting som, nu jammer jeg bare homoseksuelles ret til at gifte sig med hinanden. Og det var en super, super grov generalisering, det der puha, Michael, puha, hvor er du slem. Hvordan kan du overhovedet finde på at sige sådan noget? Det er super, det kan jeg lidt finde på at sige, fordi jeg kender folk, der har brugt et helt arbejdsliv i den offentlige sektor og passe på ældre mennesker og på plejehjem og sådan noget. Jeg siger bare, det er en ting. Det er en ting noget. Prøv at finde en socioassistent med anden etnisk baggrund end dansk og spørg dem om, hvor sjovt det er at passe folk, der er fyldt i 150'erne. Og jeg vil have ret til at vælge en hvid hjemmehjælper. Jeg ved, hvorfor vi ikke kan få folk til at passe dem. Det må være noget snobberi af en art, jo. I ugen, der kommer, der synes du skal tænke over det her. Om du snobber opad, eller om du snobber nedad, så er det jo stadig ikke snobberi, jo. Altså, det er det jo. Altså, lad mig sige, at snobbe nedad er værre på en eller anden måde. Altså, der er ikke noget så usjælmændende som folk, der sidder med deres PhD og millionløn og lader sig om de arbejderklasse og selv pusser deres vinduer. Altså, det er sådan lidt... Vi ved godt, det er løgn, jo. Altså, det er stadig snobberi for helvede. Altså, du bliver ikke arbejderklasse af at sidde på et regeringsseminar og gøre nar af den mad, som rigtige kokke og køkkenmedhjælpere har gjort sig umage for at lave til jer som politikere. Sidde og gøre nar af den over for de andre politikere og så lidt, så ej, hvad er det for noget fjollet mad? Se mig, jeg er helt normal. Jeg kunne bare godt tænke mig at spise boller af kaj. Du er stadig rigtige mennesker, der har været rigtig på arbejde, været op klokken 5 om morgenen og gjort sig umage. Så siger du tak for mad, og så opfører du dig fucking ordentligt. Altså, alt snobberi kommer til at fungere som nogle skyklapper, jo. Altså, det er jo folk, bare for at vende tilbage til udgangspunktet, det er jo rigtige samfundsmæssige problemer, vi har her. Og Socialdemokratiets snobberi forhindrer dem jo i at finde ud af, hvad problemet er, og få løst det rigtige problem. Vi ender i en situation, hvor det ikke kun er i pædagogfaget, at vi accepterer, at der bare er fuldstændig ufaglærte medhjælpere, der bare raller rundt inde blandt alle de uddannede mennesker. Jeg tror ikke, det går så lang tid. Så kan du se det på hospitalerne også. Så er der kraftedeme bare... Så er der sko. Hvor du er? Kan du skifte en blæ? Ved du hvad, så kan du sgu også være på den her stue for stomipatienter. Det er lige meget, hvad det er for en størrelse blæ. Så kan du skifte den. Det, ved du hvad? For vi gør ligesom med politibetjentene. Vi laver sådan en budgetudgave, kadetuddannelse, ikke? Hvor du ikke får alle de vigtige ting. Så laver jeg en kadetlæge. Du kan sagtens give medicin. Jeg er da ligeglad med, at du er 17. Kan du bruge et decilitermål? Kan du have en rigtig god uge og bevare min bare røv? Det er utroligt, at de ikke kan gennemskue, at jo mere de gerne vil have, at folk tager en kort uddannelse, jo mere får folk lyst til at tage en lang uddannelse.